Hej og velkommen til det her webinar, der handler om undervisningsmaterialet En Verden til Fælles. Jeg hedder Mette, og jeg vil starte med at introducere undervisningsmaterialet. Jeg arbejder som programleder for Grøn Skole, som er Friluftsrådets undervisningsprogram i uddannelse for bæredygtig udvikling. Med det så kigger vi altså på natur, miljø, udeliv, bæredygtighed, og det er ligesom det, der er omdrejningspunktet for programmet. Programmet det er både et undervisningsprogram, det er også en certificeringsordning. Så hvis man lever op til kravene i Grøn Skoleprogrammet, så kan man blive certificeret Grøn Skole og hejse det grønne. Kernen af programmet, det er, at man arbejder med bæredygtighed på flere forskellige niveauer, så man arbejder både i forhold til organisering på skolen, og man arbejder i forhold til undervisning og sørger for, at bæredygtighed kommer ind og fylde i alle fagene og hele vejen op igennem skolelivet, og så også i forhold til driften af skolen og arbejder så på, hvordan kan vi faktisk gøre vores skole mere grøn og bæredygtig. Programmet er bygget op om 7 trin. Som I kan se her på skærmen lige nu. Og det er altså de her 7 trin, som skolerne hvert år de arbejder igennem, og som de også rapporterer på, når skoleåret det er slut. I vores undervisningsprogram, der har vi 12 forskellige temaer, som vi beder vores skoler vælge et eller flere af hvert år at arbejde med. Og som I kan se, så et af temaerne, det er verdensmål. Det er altså også det her tema, som dagens webinar jo handler om, fordi at undervisningsmaterialet En Verden til Fælles netop er undervisning ind i verdensmålene og i klimaforandringer. Grøn skole, det er en del af noget større. Det eksisterer nemlig ikke kun i Danmark. I virkeligheden så hedder Grøn Skole EcoSchools og er en del af et internationalt undervisningsprogram, som ejes af Foundation for Environmental Education, eller FEE. Og det her program, det kører faktisk i 74 forskellige lande og har godt 60.000 skoler med. Tilbage til det, som webinaret handler om, nemlig undervisningsmaterialet En Verden til Fælles. Det er sådan, at det materiale, som vi skal køre mere om i dag lige om lidt, det blev produceret, eller lanceret, publiceret hedder det nok, i 2022 i efteråret. Og det handler om skolelivet i Tanzania og miljø og klima i Tanzania. Det henvender sig til udskolingen og i fagene dansk, engelsk, historie, samfundsfag og naturfag. Tilbage i 2016, der lavede vi et andet undervisningsmateriale, der også hedder En Verden til Fælles, men det var altså målrettet mellemtrin 5. til 6. klasse. Det, der er specielt for de her materiale, det er, at det tager udgangspunkt i et samarbejde, som Friluftsrådet har med afrikanske lande. Det vil altså sige, at vi i Tanzania og i Rwanda lige nu faktisk hjælper dem med at drive EcoSchools eller Grøn Skole. Og med det, så vil jeg give ordet videre til Katja, som jo altså har været medforfatter af vores seneste udgivelse af En Verden til Fælles, og som vil tage igennem en bedre indflyvning ind i materialet. Og så skal jeg lige se her. Sådan. Tak for det. Mit navn er som sagt Katja Gottlieb. Jeg er lærer, og så er jeg læremiddelforfatter. Og så er jeg, som Mette fortalte, en af de to forfattere bag Friluftsrådets undervisningsmateriale En Verden til Fælles, som Friluftsrådet sidste år spurgte, om jeg kunne have lyst til at lave. I det her lille oplæg vil jeg præsentere selve materialet og opbygningen af det. Men jeg kan lige indledningsvis sige, at naturfagsopgaverne er lavet af Adam Nørgaard, der er mange år i matematik, fysik, kemi, biologi og geografilærer på skolen i bymidten i Helsingør. Og så har der været en ekstern konsulent inden over engelskdelen, så vi var sikre på, at de levede op til de krav, der nu engang er. Materialet bygger, som Mette fortalte, på det forløb Friluftsrådet tidligere har udgivet til mellemtrinnet. Så har man arbejdet med det med en yngre klasse, så vil man kunne genkende strukturen i materialet.
Jeg håber, at jeg gennem dagens program kan give jer indblik i materialets baggrund og opbygning, så det bliver tydeligt, hvorfor det er en god idé at arbejde med en verden til fælles i jeres udskolingsklasser. Og så vil jeg egentlig bare gerne klæde på til at gå ombord i materialet. Jeg har selv haft det sådan som lærer, at det kan være svært at finde tid til at sætte mig ind i nye forløb, fordi vi rent faktisk har så lidt forberedelsestid, og derfor kan man i dagligdagen godt få fornemmelsen af, at man hopper fra tue til tue i sin undervisning på sådan et skoleår. Selvom jeg altid har gode intentioner om at få sat mig ind i et eller andet nyt, så har jeg ofte kun nået det begrænsede omfang. Det er mit håb, at det her oplæg kan imødekomme det, og give jer det her indblik i materialet og de forskellige faglige elementer, det består af. Og når vi så er færdige, så har vi været igennem en del af jeres forberedelse. Når jeg har præsenteret materialet og været igennem de forskellige fag, er der lidt tid til spørgsmål bagefter. Materialet En verden til fælles tager som Mette fortalte udgangspunkt i historie fra Tanzania og sigter at skabe forståelse for og indlevelse i klimaforandringens konsekvenser for konkrete livssituationer. Med det udgangspunkt går vi i dialog med børn og unges hverdagsliv i Danmark og bringer også globale forhold og politik i spil i materialet. Materialet kan bruges både til tværfaglige og fagspecifikke undervisningsforløb, og det vender jeg naturligvis tilbage til om lidt. Omdrejningspunktet for det her undervisningsmateriale er som sagt en række historier, der er fortalt af tanzanianske børn og unge, hvis livssituationer udfordres af klimaforandringerne. Vi kommer igennem forløbet til at møde nogle af de her unge mennesker. Det er for eksempel Fabiola, det er Sef, det er Ezekiel og det er Bonassi. De er alle jævnaldrende eller lidt ældre end de elever, materialet henvender sig til. De unge, vi møder i filmen, går på en af de her eco-schools, som Mette fortalte om lige før. De søger alle aktivt at skabe en mere bæredygtig fremtid gennem deltagelsen i aktiviteter og demokratiske processer på deres skole. Mette har sådan set præsenteret det. I materialet kan I også finde en lille faktaboks omkring de her eco-schools, og så kan I læse mere om dem på grønskole.dk, som der er et link til. Det vi ser her, det er folkeskolens formålsparagraf, som helt grundlæggende er den, vi lærer altid arbejder op imod, når vi underviser i folkeskolen. Helt konkret arbejder materialet i En verden til fælles op mod formålsparagrafen. Man kan sige, at den bidrager til at opfylde formålsparagrafen ved at åbne for forståelse for andre landes kultur, samt for menneskers samspil med naturen. Og dertil kommer, at materialet helt konkret arbejder med elevernes demokratiske medborgerskab og deres handlekompetence. Rent strukturelt er det sådan, at under formålsparagrafen, der finder vi jo fagenes formål og de faglige områder, som er beskrevet i læseplanerne. Og den samme struktur har vi brugt i En verden til fælles, der helt konkret er bygget op af faglige elementer. Jeg vil altså sige, at selvom vi har at gøre med et tværfagligt forløb, så når vi også rundt om faglige områder, der er beskrevet i læseplanen. Desuden er der i materialet blik for den afgangsprøve, som venter forude, og som ofte vil fylde meget, i hvert fald hvis man underviser i 9. klasse. Vi har opstillet en række faglige delområder, som I kan se her. Der er 2 forløb til dansk. Der er 2 forløb plus et såkaldt bonusforløb til naturfagene. Så er der 1 forløb til engelsk, 1 til historie og 1 til samfundsfag. Og med udgangspunkt i den enkelte lærers faglighed, kan man vinkle materialet, udbygge det og tilpasse det til klassetrinet og den enkelte klasses interesser og niveau. Tanken er, som beskrevet, at I kan enten lave et fagspecifikt forløb med f.eks. 1 eller 2 temaer. Nu er jeg dansk og historielærer og kunne måske vælge at arbejde med de 2 dele af faget. Jeg behøver ikke at bruge resten. Jeg kan også i samarbejde med mit team vælge at sige, at vi laver en temauge, hvor vi tager udgangspunkt i det her materiale, og der er altså så rig mulighed for at fylde alle dage i den her uge ud, og på den måde også skabe en større forståelse af sammenhæng. Temaerne kan strække sig over alt fra 2 til 6 lektioner. Det kan man selv justere undervejs. Som sagt er materialets fokus på klimaforandringerne, og helt konkret rejser vi til Tanzania.
som hvor befolkningen i langt højere grad end vi gør mærker til de her klimaforandringer. Og hvis man lige skal have det genopfristet, så ligger Tanzania her, hvor den blå pil peger hen. Jeg vil gerne kort præsentere Tanzania, så er landets officielle navn den Forenede Republik Tanzania. Det er en demokratisk forbundsrepublik, der er beliggende ude ved Afrikas østkyst. Republikken er ikke særlig gammel. Den er etableret i 1964, da Tanganyika og Zanzibar indgik en politisk forening og fik en fælles forfatning. Tanzania grænser op mod lande som Kenya, Uganda, Rwanda, Burundi, den demokratiske republik Congo, Zambia, Malawi og Mozambique og har også kystlinje eller grænse ud til det Indiske Ocean. Og det er sådan rent historisk, at fra 1880'erne til 1919 indgik Tanganyika, altså fastlandsdelen, i den tyske koloni Tysk Østafrika. Efter det tyske nederlag i 1. verdenskrig blev området overdraget til Storbritannien, hvor det forblev indtil uafhængigheden. Tanzanias hovedstad blev i 1996 flyttet fra landets største by, Dar es Salaam, til Dodoma, men Dar es Salaam, der ligger ude ved kysten, er stadig landets vigtigste by. Både fordi den er centrum for handel, og fordi rigtig mange af regeringskontorene stadig er placeret der. Med hensyn til geografien, så er det sådan, at Tanzania har en af de mest varierede natur og unikke natur i verden. Landet indeholder blandt andet Afrikas højeste punkt, Kilimanjaro. Der er indsøer, bjerge og rigtig mange naturreservater. Mod vest finder vi Victoriasøen, og den største, det er den største indsø i Afrika, og mange vil måske vide, at den sådan traditionelt er udpeget som Nilens kilde. Vi har også Tanganyikasøen i Tanzania, og så er det sådan, at de centrale områder af Tanzania, det er et stort plateau med savanne og nationalparker i syd og jordbrugsland længere mod nord. Og lige præcis det med jordbrugsland, det skal vi se nærmere på om lidt. Der bor over 63 millioner mennesker i Tanzania, og så vil jeg afslutningsvis ikke undlade at nævne, at Tanzanias præsident siden 2021 har været en kvinde, som hedder Samia Suluhu Hassan. Så kan man spørge, hvorfor tage til Tanzania for at se på klimaforandringer, når vi bare kan kigge ud af vinduet. Det er sådan, at klimaforandringerne har resulteret i ustabile vejrforhold i Tanzania. Tidligere faldt regnen i bestemte perioder af året, men nu er det svært at forudse, hvornår den her nedbør kommer, og det gør det svært for de her mange småbønder, som jeg lige nævnte før, at planlægge deres dyrkning. Når regnen endelig kommer, er den ofte meget voldsom og resulterer i oversvømmelser og jordskred, som også er ødelæggende for høsten. Disse konsekvenser, som jeg her har beskrevet, den ser vi i materialet udfoldet i en række små film, og dem vender jeg tilbage til lige om lidt, men jeg synes, at vi skal se en af dem.
Sådan, ja. Det er altså sådan, at klimaforandringerne, de mærkes meget tydeligt og meget direkte i Tanzania. Når høsten slår fejl, får børnene mindre mad. Hvis forældrene ikke har afgrøder at sælge, kan det betyde, at de ikke har penge til at købe skoleuniformer og bøger til børnene. Og så kommer børnene måske ikke i skole. Samtidig er det sådan, at klimaforandringen kan betyde, at børns arbejdsbyrde stiger. For eksempel er børn ofte ansvarlige for at hente vand og brænde til deres familier, men når vandressourcerne udtørrer og skovene forsvinder, skal de gå længere. Blandt andet derfor har børn og unge brug for nye former for viden for at kunne klare sig i en fremtid, som er præget af de her klimaforandringer. Det gælder naturligvis også herhjemme. Man kan sige, at selvom hverdagen i Tanzania er noget anderledes end den, vores elever opdager, så er der ikke tvivl om, at mange af vores elever i dag er meget opmærksomme på de her klimaforandringer og meget bevidste om, at det er den vestlige verdens kulturformer, som i høj grad er ansvarlige for de klimaforandringer, vi oplever. Så det er sådan, at fordi klimaforandringerne på afgørende vis kommer til at præge børn og unges fremtid over hele kloden, og er det vigtigt at styrke og lytte til børns demokratiske stemme på klimaområdet. Og det bidrager det her EcoSkole-program i Tanzania altså til ved at oprette grønne børneparlamenter ude på skolerne. Helt lavpraktisk kan man også sige, at vi gennem materialet, at det er i hvert fald mit håb, at vi forsøger at imødekomme den frygt for klimaforandringerne, som vi lærer ind imellem møder elever, der reelt sidder med. Vi håber, vi tilbyder mulighed for håb og handling. Nu nærmer vi os for den her indflyvning, så dykker jeg ned i materialet og præsenterer det. Det er sådan, at det består af tre dele. Først og fremmest er der lærervejledningen, hvor der er alt, hvad I skal bruge for at gennemføre de her forskellige dele i forløbet. Det er samlet der beskrevet. Så er der nogle elevark, der kan printes ud til eleverne. På elevarkene er opgaven beskrevet detaljer. Og sidst men ikke mindst er der udviklet en række såkaldte faktakort, som supplerer de opgaver, eleverne får på elevarkene. Det kan være sådan noget som beskrivelser af klimapolitik, eller hvordan man for eksempel laver en kampagne. De kan træde i stedet for, eller de kan supplere elevernes egne søgninger på bibliotek eller på Google. I kan finde de her lærervejledninger på Friluftsrådets hjemmeside, enten via det link, som I ser på skærmen, eller ved at fremsøge det på Google. Man kan bare skrive en verden til fælles Friluftsrådet, så popper det op. I er velkomne til at gøre det, hvis I sidder ved en computer nu. Så har I det, når jeg går i gang med selve opgaverne nu. Er man inde i materialet, og har man åbnet med lærervejledning, så kan man se, at materialet indledes med en generel introduktion. Og alle videoerne præsenteres af den 14-årige Tugo, som I lige har mødt. På den måde bliver han et bindeled mellem de danske elever og de unge i Tanzania. Og jeg synes, vi skal se introduktionsvideoen sammen. Det her er altså den korte indledningsvideo, som jeg foreslår, at I indleder et hvert arbejde med forløbet med, uanset om I ønsker at bruge et eller to af de faglige dele, eller om I bruger forløbet i helhed i f.eks. en temauge. Introforløbet består ud over videoen af en række refleksionsspørgsmål og opgaver, der sporer eleverne ind på, hvad klimaforandringer er, og at de nu skal rette blikket fra noget lokalt til noget globalt, kan man sige. Har vi her. Ja. Introduktionen findes som sagt i lærervejledning, hvor man også finder noget baggrundsinformation til læreren, så, og ligesom materialets didaktiske grundlag er der, og noget af det, jeg har været igennem som baggrunden for klimaforandringerne og materialets opbygning. Og
så startede Mette med at sige, nævne verdensmålene, som er, som er et vigtigt element i Friluftsrådets arbejde med, med de grønne skoler. Og materialet har også et afsnit om verdensmålene, og det er sådan, at de hver enkelt faglig forløb knytter sig til et verdensmål. Jeg vil skyde på, at de fleste lærere har stået i en situation, hvor man er blevet bedt om at lave et eller andet temauge, der knytter sig til verdensmålene. Og derfor er der nok ikke så meget brug for en forklaring på, hvad det er. Men helt kort kan jeg jo sige, at verdensmålene selvfølgelig er FN's konkrete mål for en bæredygtig udvikling. De er vedtaget på FN's generalforsamling og gælder for perioden 2015-2030. Princippet er leave no one behind. Og det har været styrende for de her 17 verdensmål. Så er der som sagt to forløb til danskfaget. Den ene er opgaven, der hedder lav en klimakampagne. Den er meget handlingsorienteret og meget direkte på den måde. Her skal eleverne sætte sig ind i et baggrundsmateriale. Der er også en film. Og på den baggrund skal de så selv udarbejde en kampagne. Der er rigtig meget danskfaglighed i forløbet, men det siger sig selv, at den tager lidt tid. Og afhængig af, hvor stramt man styrer arbejdet, kan det jo godt være svært i sådan nogle forløb at sikre, at alle elever får lige meget ud af det. Men det er de fleste udskolingslærere nok vant til. Det andet forløb, hvis man ikke har mod på det her, eller ikke har tid til det her, så imødekommer det andet forløb det. Der er også et handleperspektiv i det andet forløb, og eleverne skal i den opgave skrive et debatindlæg. Det er sådan, at jeg har opbygget forløbet, så det mimer den skriveordre, man får til afgangsprøven. Eleverne skal se en lille film, og på den baggrund skal de så løse den her opgave, som er beskrevet på det her elevark. Hvis man har brug for et mere klassisk fagligt forløb, kan man sige, så kan man vælge at gå med den her del alene. Hvis hele udskolingen arbejder med materialet, så kan det jo for eksempel være, at 7. og 8. klasse vælger at lave kampagnen, og 9. klasserne så vælger at skrive debatindlægget, hvis man ikke kan nå det hele. Og der er også en lille film med Turu der. Så er det sådan, at med hensyn til naturfagene, der er det jo lidt anderledes, fordi vi har valgt at slå dem sammen. Det har vi, fordi fagene har få timer. Det er biologi, geografi og fysik, kemi, vi arbejder med her, og lærerne arbejder og kæmper til ofte en brav kamp med at nå alt det, de skal nå inden afgangsprøven i de fag. Så derfor har vi valgt at slå det sammen under overskriften naturfagene. Der er i forvejen en udpræget grad af samarbejde i de fag. Og så er tanken, at materialet leder hen mod den fællesfaglige naturfagsprøve i 9. klasse. De to naturfaglige forløb i en verden til fælles er derfor også bygget op efter de kompetenceområder, som eleverne bliver målt på til prøven. Undersøgelse forstået som, hvordan eleverne bruger naturvidenskabelig metode, modellering, perspektivering, kommunikation. Og som det ses, så forholder det ene forløb, så det kan I se her, til spørgsmålet om adgangen til rent drikkevand. Det kommer her. Det er elevarket, det ser ud på den her måde. Det andet naturfaglige forløb forholder sig til spørgsmålet omkring landbrug og gødning. Og eleverne skal i de her, det her er elevarket især, eleverne skal i de her opgaver selv. Først får de noget baggrundsinformation. Der er også en lille film, de kan se om forholdene i Tanzania, og på den måde baggrund skal de selv udføre nogle forsøg, nogle simple forsøg omkring drikkevand og omkring gødning. Så er der som sagt et bonusforløb til naturfagene, og det er der, fordi at der skete det helt fantastiske, da fotografen og hendes søn Tugo var i Tanzania, de var på besøg på Zanzibar, hvor mangroveskoven er noget helt særligt. Og vi valgte på den baggrund at lave et kortere forløb omkring de her mangroveskove. Og vi kan lige se lidt af det. Jeg stopper den her, men rigtig spændende er det at høre om mangroveskovene på Zanzibar, og det er meget fagligt relevant, også i forhold til miljø og klima. Så er det sådan, at i historien, der har vi valgt at arbejde med pigers rettigheder, og det har vi, fordi at
af rigtig mange årsager selvfølgelig. Det er sådan, og det vil man også kunne høre forklaret i nogle af de her film, at pigers forhold og adgang til uddannelse, for eksempel i Tanzania, ikke kan tages for givet. Det er piger, der risikerer at blive taget først ud af skolen, hvis der ikke er penge til at uddanne dem. Og som der bliver beskrevet i en af de her små film, bliver piger også, hvis de sulter, ofte tilbudt mad for sex. Og på den måde i fare for at blive meget tidligt gravid og dermed også igen miste adgangen til uddannelse. Vi arbejder komparativt her, piger, eller vi arbejder i klassen med, der er en lille film omkring pigers forhold, hvor vi hører nogle kvinder fortælle omkring kvinders forhold i Tanzania. Og så på den baggrund skal eleverne undersøge noget omkring kvinders rettigheder i Danmark rent historisk. Der er mulighed for at udbygge opgaven med at gå ud og lave en interviewøvelse, hvor de skal interviewe et ældre menneske, som de måske kender, omkring kønsroller gennem tiden. I samfundsfag arbejder vi med levevilkår og uddannelse. Det knytter jo selvfølgelig også an til et verdensmål, ligesom alle de andre gør. Og igen arbejder vi komparativt. Eleverne skal ind og undersøge nogle ting. De skal lære at bruge statistik og i det hele taget se på, hvordan er forholdene i Tanzania kontra forholdene i Danmark på en række bestemte områder. Og så har vi sådan noget som engelsk, hvor vi faktisk arbejder lidt meta-agtigt, kan man sige. Vi undersøger faktisk, hvad det her Eco School Program det er for noget. Og i engelsk, der har vi også en rigtig fin lille video med Tugo, som jeg synes lige, vi skal høre her afslutningsvis rulle sig ud på engelsk. Det er helt fantastisk at høre ham.
Det er jo meget inspirerende at se de her film, og fra mit perspektiv som udvikler af materialet, der er materialets helt store kup, det er, at vi havde mulighed for at sende en fotograf til Tanzania og få svar på nogle af de spørgsmål, vi har i forhold til at skulle undervise i klimaforandringerne og deres betydning sådan rent lokalt i Tanzania. Jeg håber, at den her indflyvning har givet jer sådan mod på at kaste jer ud i materialet og bruge det i jeres klasser. Og så vil jeg gerne sige tak.